Hvad så der? Det er Matti her. Nogle af jer har fulgt mig i overvis, så der er også nogle af jer, der måske lige har fundet mig. Men jeg vil rigtig gerne lave den her video her, for at give jer et indsigt i, hvordan jeg gik fra at være en helt almindelig, usikker dreng med en gennemsnitlig tynd fysik, som blev forelsket i styrketræning og begyndte at se lidt resultater, til at gik all in. Jeg droppede alt, hvad der hed fest og alkohol. Alt, der ikke gav mening til min udvikling, til at ramte en mur på mur. Jeg trænede fucking hårdt, men uden reel fremgang. Indtil jeg indså, at man faktisk ikke behøver at ofre hele sit liv for at komme i en sindssyg form. For efter at arbejde med et hav af coaches, har jeg lært af mine fejl og har bygget min drømmefysik. Og et liv, jeg rent faktisk kan være stolt af. Jeg indså, hvor meget jeg hurtigt kunne have gjort det, hvis jeg bare havde vidst alt det, jeg faktisk ved nu. Og det er også derfor, jeg har valgt at gøre sundhed og træning til mit livsværk. For at hjælpe så mange af jer som overhovedet muligt med at komme i en stærk krop. En sund livsstil, også bare et liv, ligesom kan være glad for. Videoen her varer 30 minutter. Den er simpel. Ingen redigering, ingen musik. Hvis du leder efter et hurtigt dopaminkick, så den her video er ikke til dig. Og for at være ærlig, hvis du ikke engang kan se en 40 minutters video til enden, så skal du nok heller ikke lave en massiv forandring og opgradering på både dit mindset og din fysik. Men hvis du er villig til at se hele videoen igennem, så lover jeg dig, at du får enorm værdi. Så find en notesbog og en kuglepen frem. Gør dig klar til at tage noter, og gør dig klar til at transformere dit liv 100%. Alright, venner. Jeg vil rigtig gerne i den her video her fortælle dig, hvordan jeg gik fra at være skin og ben til ligesom at komme i min drømmefysik på under 2 år, uden at skulle track mine makroer igennem det hele, men stadig spise min yndlingsmad. Så spids ører. Det bliver en relativt lang video, hvor jeg ligesom går igennem alt skridt for skridt, hvad jeg gjorde for at komme i en god form, hvad du også kan lære fra det, og hvordan du ligesom også kan implementere det i dit eget liv, for ligesom at kunne lave den bedst mulige transformation. Og du kan bruge det her, om du skal tabe dig, og gerne vil bygge muskelmasse op, og om du selvfølgelig skal bulke, som jeg selv har gjort. Og det var egentlig sådan her, jeg så ud, da jeg virkelig gerne ville tage det hele mere seriøst, og fik coaches på, osv. osv. Og det var sådan her, jeg ser ud, da jeg ligesom lavede mit intense bulk, som virkelig bare var sygt fucking hårdt. Men også der, hvor jeg byggede en masse muskelmasse op, og det er her, jeg ligesom står i dag, hvor jeg bare maingainer. Så holder den samme vægt sådan cirka, lille kilo i overskud, og bygger fucking meget muskelmasse samtidig med, at jeg stadig står fucking skarpt undervejs. Og det er det, jeg rigtig gerne vil lære dig i dag. Så lad os starte. Hvordan? Jamen, ingen familie har været i god form, eller de har været, og ingen af dem har været muskuløse. Ingen af mine venner gik op i træning, da jeg startede med at træne, eller kost. Og alle dem, der ikke gjorde, det var også bare dem, som trackede deres kalorier, som var det sådan liv eller død. Jeg kan huske, da jeg startede med at træne, der trænede jeg sådan en rigtig sådan bodybuilder gym, hvor det var sådan hardcore dudes. Og det var sådan en old school gym, så det var hardcore. Folk skrev også ting ned, folk spiste ris og kylling ned i fitnesscenteret, som om det var fucking liv eller død. Så jeg har ligesom været det sorte får igennem det hele, og har selv skulle få mig op på en eller anden måde derhjemme i forhold til træning. Men jeg prøvede dirty bulk, jeg prøvede at spise rigtig meget, jeg prøvede også at drikke mine kalorier, og jeg prøvede egentlig også at spise alt det, jeg var i nærheden af. Jeg kan huske, hvis der var noget på bordet derhjemme, så ville jeg spise nødderne. Bare fordi jeg hele tiden havde fået at vide, at jeg skulle spise fucking meget for at blive større, og det passer også sådan relativt, hvilket jeg også kommer ind på i den her video her. Nogle metoder virkede selvfølgelig, men mange af dem var slet ikke langsigtet i forhold til at skulle spise alt, hvad man var i nærheden af, fordi det er bare sådan, altså, hvad fuck er der fedt ved det-agtigt. Men efter en masse år med fejl, op- og nedtur, fandt jeg ud af, hvad der endelig fungerede, hvorpå jeg kunne spise ordentligt, stå skarpt og ikke gå på kompromis med både kost og træning. Og det er også det, jeg lærer dig i dag, eller fortælle, hvordan jeg egentlig gjorde under den her video her. Så lige inden vi gør det, så vil jeg rigtig gerne lige fortælle dig, hvem den her video egentlig er til. For det kan godt være, at du trykker ind på videoen og bare gerne vil blive klogere, men hvis videoen ikke er for dig, bro, jamen, så skal du ikke spilde din tid. Så hvis du er træt af din krop, så er det selv i spejlet hver morgen, og du er skabt til mere, så er det 100% for dig. Hvis du ved, at du kigger dig selv i spejlet hver eneste morgen, og du tænker, fuck, sådan her, jeg er sgu ikke tilfreds med, hvordan jeg ser ud. Og jeg vil rigtig gerne komme i en bedre form, og jeg ved, hvad der skal til. Jamen, så er den her video 100% for dig. Og så er vi selvfølgelig også en anden ting. Hvis du ønsker, at du kunne tage trøjen af i offentligheden, og vise verden, du ved, hvem fuck du er, hvad fuck du har arbejdet for, så er den her video også for dig, fordi så ved jeg også, at du vil det her meget mere frem for dem, som bare gerne vil have det hurtigt, fordi det kan du godt glemme, det sker ikke. Så hvis du knokler på arbejde eller skole, men alligevel føler, at du er fast i sin udvikling, uden energi og motivation, så den her video også for dig. Hvis du arbejder eller går i skole sygt mange timer i løbet af en dag, og du ved, du kan mere, men du føler, at både arbejde eller
skolen holder dig tilbage for ligesom at kunne gå all in. Så den her video også for dig, fordi jeg har været begge steder. Og hvis du prøver at blive mere disciplineret, men bliver ved med at ryge ud af rytmen, hver gang livet rammer, jamen, så er det her også for dig. Hvis du ligesom har sat dig for, okay, nu fucking grinder jeg i 3 måneder, men der bare er den mindste ting, som får dig ud af ubalance, jamen, så er den her video også for dig. Fordi så ved du gerne, men du ved bare ikke, hvordan du kommer ud af den her dårlige spiral. Og hvis du leder efter en ordentlig måde ligesom at bygge muskelmasse på, for at få en fucking crazy fysik, få mere selvtillid, energi og overskud, uden du skal ofre hele dit liv, jamen, så er den her video også for dig. Så sit back, relax, lyt til, hvad jeg har at sige, fordi jeg har været der, og jeg har gået igennem det hele. Men lige inden der vil jeg også fortælle dig, hvem videoen ikke er til. Og nummer 1, hvis du leder efter en hurtig og nem vej for at komme i form, så er det ikke for dig. Og det vil jeg ikke engang uddybe, fordi det giver sig selv. Og hvis du ikke kan holde fokus i hverdagen, men du giver slip i weekenden, så er det heller ikke for dig. Hvis du grinder en hel uge, mandag til fredag, men du bruger fredag, lørdag, eller torsdag, fredag, lørdag, bare bruger weekenden på at droppe træningen, træning kan du godt droppe, men drop kosten, spis junkfood, tag i byen, drik dig bankelam, ryge, whatever, jamen videoen er heller ikke til dig, bro. Altså sådan, det er den virkelig ikke. Så du kan virkelig bare glemme det, hvis du gerne vil det. Og hvis du tror, at du ligesom kan ændre din krop ligesom uden at ændre dit mindset, disciplin og vaner, jamen så er det heller ikke for dig, fordi du kan ikke komme i en god form uden at ændre dit mindset, uden at få en god disciplin og ændre dine dårlige vaner. Det skal du bare ud fra starten af. Og hvis du gerne vil stå skarpt i 3 uger, bare for, men ikke at bygge vaner, der holder, jamen så kan du godt lade være, fordi jeg lover dig for, at du ender bare tilbage i de dårlige gamle vaner, og ender tilbage i den dårlige version af dig selv igen. Og det, det behøver jeg heller ikke at uddybe, det giver jo sig selv. Og hvis du kun er villig til ligesom at ofre det mindste, men stadig drømmer om at få en god fysik, og det, som folk respekterer, så er det slet ikke for dig. Fordi hvis du kun vil gøre bare minimum, som måske er spise okay, og træne ny og næ, jamen bro, glem det. Det kommer ikke nogen vegne. Så nu ved vi, hvem videoen er til, og hvem videoen ikke er til. Så hvis det er noget af dig, hvis det er, der beskriver nogle af dine ting, jamen jo, du kan lige så godt bare gå ud af videoen, fordi så spilder du ikke din tid. Så vil ligesom få det ud af banen. Alle dem, der er her nu, det er alle dem, der er klar til at level the fuck up. Så, her er sandheden. Alle tror, at du skal veje alt din mad, træne 2 timer om dagen, drikke 3 proteinshakes dagligt for at opnå deres drømmeform. Og det er bare langt væk fra sandheden. Det er også det, jeg selv troede, da jeg startede med at træne. Jeg troede også, du skulle spise fucking meget. Selvfølgelig skal du spise fucking meget, men veje alt din mad, træne flere timer om dagen, drik fucking mange proteinshakes, ligesom for at komme i en god form. Det er simpelthen bare langt væk fra sandheden. Der er selvfølgelig mere til det, end kun lige det. Men det er også mere simpelt, end hvad folk går og tror. Det jeg gjorde, det var, at jeg fandt en nem og en god kostplan, som jeg faktisk nød at spise hver eneste dag. Jeg behøvede ikke at scanne, labels, spise ris, kylling 7 gange om ugen. Det jeg gjorde til at starte med, det var, at jeg ligesom fandt ud af, hvad kunne jeg godt lide at spise. Det var nummer 1. Nummer 2, så satte jeg en plan for, okay, jeg skal spise så mange kalorier her for at blive større. Så lavede jeg en kostplan, som jeg kunne følge hver eneste dag, og så trackede jeg det faktisk kun de første par uger. Fordi grund til at kunne tracke de første par uger, det var, fordi jeg skulle vide, hvor mange kalorier jeg fik ind. Hvis jeg ikke vidste, hvor mange kalorier jeg fik ind, jamen så ved jeg heller ikke, om jeg ville blive større, hvis det giver mening. Så jeg trackede de første par uger, og når så snart jeg havde tracket det, og jeg vidste, hvor meget jeg skulle spise hver eneste dag, jamen så stoppede jeg med at track, fordi så vidste jeg bare, hvor meget jeg skulle fylde op i, hvor mange havregryn jeg skulle have i en skål, hvor mange proteinpulver jeg skulle bruge, hvor meget pasta jeg skulle bruge. Så på den måde, det første, du kan ikke undgå ikke at track dine kalorier til at starte med. For hvis du ikke tracker dine kalorier, så har du ikke nogen anelse om, hvor mange kalorier du egentlig spiser. Så det jeg egentlig gjorde, det var, at jeg trackede kun de første par uger. Så snart jeg ligesom havde fået det koordineret op i hovedet, og det var bare facet ind, jamen så droppede jeg bare med at track det, fordi så vidste jeg, hvor meget jeg skulle spise. Så det er egentlig sådan, jeg gjorde det. Og det jeg også troede til at men det var, at jeg skulle træne fucking meget, men det behøves du ikke. Du kan sagtens slippe af med at træne 3-4 gange i ugen, for at komme i god form, en time ad gangen. Så længe det er noget, der tvinger muskelvækst, og så længe du bliver stærk under dine træninger, jamen, så bygger du muskelmasse op. Så simpelt er det. Og så skal du også vide en ting. Fitness skal passe ind i dit liv. Det skal ikke være hele dit liv. Hvis du rigtig gerne vil have en langsigtet plan med hensyn til træning og komme i en god form, så skal du virkelig sørge for at gøre fitness til en mega fed ting, du laver i løbet af dagen, og ikke gøre det til hele dit liv. Fordi så snart du gør det, hvilket jeg selv gjorde på et tidspunkt, jeg gjorde fitness til hele mit liv. Jeg vejede al min mad, jeg spiste 7 måltider i løbet af en dag, og spiste plus 5.000 kalorier hver eneste dag, og jeg tænkte ikke på andet.
Og til sidst fik jeg bare fucking nok af det hele, hvilket også kommer til i den her video her. Så det er virkelig vigtigt, at du også bare ved det. Så jeg lader det ikke ske for dig. Altså, jeg har været det igennem, så du ikke skal. Og også derfor lave den her video her, så du ligesom ved, hvad der kommer til at ske, og hvad jeg selv har gjort for at kunne komme i en god form. Så du behøver ikke leve som en robot, for at få den drømmesigt, du drømmer om. Du kan stadig have et liv, du nyder, og du ved, kunne optimere nogle få ting omkring din hverdag og din livsstil, for at kunne komme i en god form. Og det var også det, jeg selv gjorde. Jeg gik faktisk sådan her ud på mit fucking bulk. Total bulky. Var stor i hovedet, var træt hele tiden. Jeg sov så dårligt, fordi jeg spiste så mange kalorier. Drak mine kalorier, indtil jeg bare sagde fuck it. Bare shootede ned og kørte det på en ordentlig god måde. Hvilket jeg selvfølgelig kommer ind på i den her video her. Nu skal jeg lige have en tår vand, fordi fuck, jeg har tør mund. Så det jeg bare vil sige der. Hvis du gerne vil have at den person skal være dig, så viser jeg præcis hvordan. Nummer 1, hvis du får en skarp scene uden at track alt, så skal du vide, hvad du spiser. Nummer 2, jeg overvandt min egen dovenskab og byggede den drømmefysik, jeg lige drømte om. Nummer 3, jeg byggede muskelmasse, mens du spiser alt det, du elsker. Jeg har lige nu spiser jeg fucking mandler, og jeg spiser dadler. Det synes jeg smager fucking godt. Det er måske ikke altid godt, hvis man gerne vil cut, men jeg synes, det smager fucking godt. Og det er også, fordi jeg skal bygge muskelmasse op. De fleste vil måske ikke spise det her, fordi de er bange for at tage for meget fedt på. Men altså sådan, jeg ved, hvor meget jeg skal spise. Jeg ved, hvordan det passer ind, uden at track det. Og nummer 4, du bliver ekstremt effektiv med din tid, og rent faktisk ser resultater. Så det skal du også glæde dig til. Så lad os starte. Hvis du ikke kender mig, så får du lige sådan en kort historie om, hvordan jeg ligesom endte her. Nummer 1, jeg er altid vokset op som en tynd dreng. Altid aktiv på fodboldbanen, spillet sygt meget fodbold. Men uden nogen reel styrke, som du også skal se på den her form. Det var her, jeg tror, jeg har været sådan et halvt år inde i fitness her. Så stadig rigtig synd. Jeg har faktisk bygget fint nok muskelmasse op. Nummer 2, jeg begyndte at træne som teenager, men jeg havde ingen idé om, hvad fuck jeg lavede. Jeg kunne så starte med at træne, da jeg gik i 7. klasse. Det var totalt atypisk at træne på det tidspunkt. Fordi, du ved, i 2016, tror jeg, der var der ingen, der træner. Altså, der var fucking få, der træner. Det var helt unormalt, hvis du havde et fitnessmedlemskab frem for nu, hvor det bare er blevet så normalt. Og det, der var også rigtig træls, det var, at jeg festede rigtig meget. Jeg spiste tilfældigt, og så følte jeg aldrig ligesom var tilfreds med min egen form. Og det kom jo til et punkt, hvor jeg bare sagde, fuck det, nu vil jeg virkelig gerne se, hvad jeg ligesom har potentiale. Fordi jeg havde en god form, og jeg fik også at vide rigtig tit, at jeg havde en god form til ligesom at kunne komme i endnu vildere form. Så det var jeg sygt træt af. Og så startede jeg selvfølgelig med at tage min træning seriøst. Men jeg ramte en mur, og jeg så ingen resultater, lige indtil jeg ligesom tog mit bulk rigtig seriøst, som du kan se i det her billede, hvor jeg blev kæmpe stor og spiste voldsomt mange kalorier, som jeg også kommer ind på senere i videoen, hvor jeg også fik min første coach, og det ændrede legit bare alt. Og så lærte jeg også, hvordan kost, og træning og struktur faktisk, du ved, ændrer alt. Altså det er det, der betyder alt. Hvis du ikke har styr på det, jamen, så kommer det ikke til at ske en skid, og så kommer du til at være mig, som du ved, rammer en mur på mur. Og så brugte jeg selvfølgelig de næste år på at bygge den musik, jeg gerne vil have, det liv, jeg gerne vil have, som jeg altid har drømt om, hvilket også kommer op til senere i videoen. Så, sit back, relax og nyd det. Så, nu skal jeg tage vand igen. Fuck, altså jeg er så tørstig. Når jeg snakker så meget non-stop, så er det som om jeg ikke kan, så er det som om, altså sådan min mund bliver helt tør. Alright. Så, den her metode, jeg brugte for at ligesom har udviklet den her metode igennem mine egne forsøg, ved at fejle, ved at feste, træne, løbe, rejse, afprøve enhver diæt, for ligesom at finde ud af, hvad der præcis virkede, for at bygge muskelmasse på en fantastisk måde, uden ligesom skulle gøre fitness til mit eget liv. Og nu har jeg besluttet mig for ligesom at forklare dig det hele 100% gratis. Hvordan jeg gik for at være fucking bulky, nu er der ikke et billede, hvor jeg var tynd, men hvor jeg var tynd, fucking bulky, hvor jeg bare sagde, fuck det, nu slutter jeg ned, nu står jeg bare fucking skarp, og så gør det hele ordentligt. Bygge muskelmasse op, samtidig med, at jeg har min drømmefysik igennem hele året, hver evig en storm. Så, det du skal vide, nu skal jeg lige rykke den her. Det du skal vide i de følgende trin, der vil jeg gennemgå hele processen fra A til Z, hvad jeg selv gjorde for ligesom at opnå de resultater, så du kan bruge det i din egen hverdag, for at forbrænde det fedt, men også mens du bygger muskelmasse op, uden du skal tælle det med dine makronæringsstoffer, dine makroer og dine kalorier igennem det hele. Så spesør, det vil jeg fortælle nu. Så, den er godt nok i vejen. Jeg sætter den her op. Sådan der. Den her metode, den vil jeg kalde det, jeg har kaldt den moderne metode. Jeg ved ikke, om det er for mærkeligt, men jeg har kaldt den moderne metode, hvor det handler om minimal indsats, maksimal udbytte,
Så du kan gøre det bare minimum, samtidig med, at du stadig får rigtig meget udbytte ud af det. Så det, du skal nummer 1, det vi skal have fokus på, det er, at vi skal reprogrammere din tankegang. Det vil sige, det er din mindset. Hvis du ikke kan styre på dit mindset, jamen, så kan vi godt droppe det, for det skal man ikke til at ske en fucking skid. Nummer 2, så skal vi også komme ind på, at komme ind på det rette spor. Hvis du lige nu ikke ser nogle resultater, så er det fordi, du ikke er på det rette spor. Og det kan være i forhold til fester, farver, til byen, whatever. Det skal vi også have styr på. Nummer 3, vi skal have styr på din energikilde, altså for din kost. Hvordan får du din kost ind? Din søvn, din træning, hvordan kan vi ligesom finpudse det, så du bare ser resultater hver evig eneste fucking uge, og det samme med ligesom at master sin restituering, som også bare er altafgørende, hvilket kommer ind på i den her video her. Så lad os starte. Nu har jeg trykket den længe. Spids ører, det er nu vi fucking starter. Så lad mig nu vise dig det præcise system, jeg bruger til ligesom at endelig at kunne opnå den fysik, jeg altid har drømt om, uden at skulle tælle kalorier, og samtidig nyde livet. Så det første, jeg gjorde, jeg startede med at bygge min disciplin. Og nu tænker du sikkert, fuck Mads, nu skal jeg ligesom høre på fucking mindset igen, og kan du bare fortælle mig, hvordan du gjorde? Disciplin er legit fucking 90% af det. Hvis jeg ikke havde disciplin, så havde jeg ikke stået her i dag. Så det er fucking vigtigt, at du forstår det. Og jeg ved godt, du tænker, jamen, jeg har allerede styr på min disciplin. Hvis du har haft styr på din disciplin, så har du ikke set den her video. Sad truth. Jeg ved godt, det er fucking noget, jeg skal sige det, men det passer. Så nu skal jeg lige rykke den her. Bare lige så det passer. Sådan der. Som sagt, så har du ikke set den her video her. Så, nummer 1. Jeg startede med at cutte alle dårlige undskyldninger ud af mit liv. Og jeg ved godt, det er sygt træls at høre, men jeg har ikke nogen undskyldninger. Jo, du har undskyldninger. Alle mennesker har undskyldninger. Det der bare holder dig fra ligesom at tage action på de undskyldninger, det er, om du lytter til dem eller ej. Så det med, jeg har ikke tid. Alle har fucking tid. Hvis du kan prioritere det, så har alle fucking tid. Så det her med, nu er jeg lige kommet hjem fra arbejde, og jeg er sygt træt. De fleste bruger bare undskyldninger med, at jeg har ikke tid. Og den er så nem at hoppe ned i, fordi hvis du ikke har tid, jamen, så tager du heller ikke op og træner. Men du har altid tid. Alle har tid. Alle kan prioritere sin tid. En time med fitnesscenter. Alle har det. Jeg har den her, eller den kommer jeg faktisk til lige om lidt. Så er vi nummer 2. Jeg gør det i morgen. Og den er også rigtig populær, når jeg snakker med folk, der rigtig gerne vil blive coachet og komme i en god form. Også bare for nuværende klienter. Jeg gør det i morgen. Og den er så farlig, fordi grunden til, at man siger, at jeg gør det i morgen, det er, fordi man tror, at i morgen er det perfekte tidspunkt på ligesom at komme i gang. Men sandheden er, der er ikke noget perfekt tidspunkt. Det eneste perfekte tidspunkt, det er, hvis du starter med det fucking samme. I morgen er ikke det perfekte tidspunkt, fordi jo bedre du bliver til ligesom at udskyde det, jamen, jo mere kommer du bare til at gøre det. Altså i stedet for at sige, at jeg gør det i morgen, så siger jeg, fucking gør det i dag. Jeg gør det nu. Jeg gør det lige nu, efter at have set den her video her. Så er vi nummer 3. Jeg har mange lektier for i dag. Og den er også rigtig, rigtig god. Den har jeg også hørt fra rigtig mange mennesker. Det er sjovt, fordi jeg snakkede faktisk her den anden dag. Den snakkede faktisk med en gut. Fucking nice gut, der gik på gymnasiet. Han gik i 2G, så det var også det år, hvor det ligesom var hårdest, rent lektiemæssigt. Og der sagde han bare til mig, jamen bro, jeg skal bare være helt ærlig med dig. Jeg har sygt fucking travlt med lektier, og jeg kan slet ikke finde hovedrøv i det. Og der sagde jeg bare til ham, bro, gå ind og tjek din skærmtid. Gå ind og tjek din skærmtid. Hvis din skærmtid ligger på over 4-5 timer, og du har brugt din tid på mere, altså på sådan, doomscroll apps, TikTok, Instagram, YouTube, alle de her apps her, jamen bro, så har du en fucking time til at træne. Så gik jeg ned og tjekkede, og så sagde han, den ligger faktisk på 5 timer. Og så spurgte jeg ham, hvilke apps har du brugt? Og så sagde han sådan noget, en time på TikTok, en halvanden time på Instagram, og sådan noget skøretal, hvor jeg bare var sådan, bro, altså sådan, jeg behøver ikke engang at sige mere, og så var han sådan, ja, du har ret, jeg har faktisk tiden. Og så kom han i gang samme dag, hvilket jeg bare synes var fucking nice. Og så hører jeg også nummer 4, altså jeg er træt efter arbejde, og jeg forstår det godt. Jeg kan godt se, at man er fucking træt efter arbejde, og man måske ikke lige magter at tage op og træne. Det er måske det sidste, man magter at gøre, efter man er fri fra arbejde. Men hvis du skulle gøre det efter arbejde, hvornår skulle du så gøre det? Og hvis det er en undskyldning, som du ligesom lever med resten af dit liv, jamen så kan du så godt bare droppe det, fordi så kommer det ikke til at ske særlig meget. Så nummer 2, jeg stoppede med at lytte til mine tanker, og jeg gjorde det alligevel, ellers var jeg blevet tyk. Og sådan er det også i mit tilfælde. Hvis jeg havde lyttet til mine tanker hver dag, så havde jeg været fucking tyk, og så havde jeg ikke haft den fysik, jeg ligesom har i dag. Så du skal også bare huske, jo mere du ligesom pynter, og jo mere du lytter til dine tanker, jamen, jo mere kommer du også til at falde i fælden. Og så har vi også den, der hedder, jeg har ikke penge til det, og den er fair. Den vil jeg rigtig gerne sige, den er rigtig, rigtig fair. Nu skal jeg have noget vand igen, fordi jeg er fucking tørstig. Den er helt fair. Der er nogen, der har penge til det. Der er nogen, der siger, at de ikke har penge til det, selvom de har penge til det, og så er der selvfølgelig dem, der har penge til det.
Men lige så snakke om den. Mange af dem, jeg snakker med, som også vil i gang med coachingforløb, jeg snakkede faktisk med en i går. Det er faktisk ikke engang løgn, jeg kan faktisk lige finde det. Han sagde, altså fucking sej gut også. Han sagde, nu skal jeg se her, yes. Han var lige her, yes. Jeg spurgte ham, han sagde, jamen det der egentlig holder mig tilbage for at komme i gang og give den gas på et coachingforløb, det er, at jeg bruger for mange penge. Jeg bruger for mange, penge er et problem, så spurgte jeg, hvad bruger du så pengene på? Så sagde han, jamen jeg bruger penge på at købe tøj, sagde han, og så sagde han også et eller andet med, jamen jeg bruger også penge på at tage i byen, sagde han. Og der var bare sådan, bro, hvor mange penge bruger du så om måneden på det? Og så regnede vi lige sammen, og så brugte han fucking 3.000 kroner på at købe nyt tøj og tage i byen. Og der var jeg bare sådan, bro, jamen hvad er vigtigt for dig, at komme i en god form, eller er det at tage i byen og købe nyt tøj hver måned? Og så sagde han, jamen det er at komme i god form. Og så sagde han, fint, så lad os op på et kald, og finde ud af, om vi er det rette match. Vi snakker om det hele, han var fucking klar, han var også klar til at droppe byen, eller skrue ned fra byen hedder det, og han var klar på at droppe og købe nyt tøj hver måned. Så fik jeg hjem i gang, og det synes jeg var fucking nice. Og det er det samme her, du bruger alligevel 150 kroner på hurtig mad hver evig eneste dag, hvilket bare, det kommer op til, at det er 4.500, du kunne bruge på dum mad, som ikke engang får dig nogen vegne. Så pengene holder det ikke tilbage i de fleste tilfælde. Hvis du er 16 år gammel, så kan det godt passe, men i de fleste tilfælde, så har vi penge til det, vi skal bare prioritere det på de rigtige ting. Så, nummer 1, det er godt alle dårlige skulder i mit liv. Det gjorde fucking meget. Nummer 2, jeg fandt en træningsbody. Hvorfor er det rigtig vigtigt? Det er fordi, at jeg havde ligesom en person, jeg kunne stå til ansvar for. Jeg kunne huske, at jeg startede med at træne, lige snart jeg startede med at træne, der fandt jeg faktisk den første træningsbody, som jeg bare, havde samme interesser med. Og det hjælper med ligesom ikke at kunne skippe træning, og vi hjælper hinanden med at presse hinanden, hvilket også bare betyder mere motivation til sidst. Så hvis du ikke har nogen, du som kan træne med, og du ikke føler dig særlig motiveret, så find en person, du synes er fucking nice, og I deler interesse med i forhold til træning, fordi så kan I presse hinanden, I møder op, I skipper ikke aftaler, og jeg lover dig for, at det er fucking altafgørende. Så har vi også lidt billede med mig her, og min klient her, som faktisk lavede en sindssygt god transformation, at vi mødtes på Bali og filmede en fucking fed YouTube-video. Det kom aldrig op, fordi lyden var dårlig, men det er bare for at sige, find en træningsbody og kom i gang. Nummer 3, jeg mødte op, selvom jeg ikke vil, og jeg ved godt, det er fucking kliché, du ved. Møde op, selvom du ikke vil, men det passer. Altså, det passer, det er fucking noget, jeg ligesom skal sige det, men det passer. Jeg mødte op, selvom jeg var sur, træt, demotiveret eller ked af det. Og grunden til, at jeg gjorde det, det var, fordi jeg brugte selve træning som et frirum, som terapi. Og som du også kan se, jeg mødte op kl. 06.37, der var jeg lige færdig med træningen, fordi jeg skulle møde ind kl. 8 i skole. Så jeg kan huske, der var sådan et halvt år, hvor jeg trænede før skole, og stod op klokken 4:30 om morgenen for at tage op og træne, hoppe i sauna, spise første måltid og tage i skole efter. Så du skal bare vide, at motivation er ikke altafgørende. Altså motivation kommer ikke til at få dig nogen steder. Motivation er fucking fedt til at starte med, fordi det er det, som kickstarter det hele, og det er det, som måske kan være springbrættet til, at du får mere disciplin. Men hvis du ikke kan møde op de dage, du ikke har lyst, jamen, så kan du godt glemme at give den gas. Så mød op, selvom du ikke vil, er fucking altafgørende. Virkelig. Træner selvom der var 27 grader inde i et fitnesscenter, bro. Altså sådan, du kan se, at jeg sveder som et svin. Så virkelig, når man ikke vil, det er det, du skal gøre det. Og nu kigger... Hvor satan. Sådan der. Jeg gik i sauna og cold plunge, og nu tænker du sikkert også, altså, hvad fuck er det for noget mærkeligt pis, du snakker om? Og det er ikke, fordi du selv skal gøre det. Det var bare det, jeg selv gjorde. Fordi sauna og cold plunge, det virkelig bare hjælper mig på min disciplin. Fordi det var så varmt. Så hvis jeg fortalte mig selv, i dag efter træning skal jeg gå i sauna 15 minutter, så betød det også 15 minutter. Jeg gik ikke ud, før jeg havde været der i 15 minutter. Så kan du se et billede af mig, der ligesom er i sauna, og er spillet smart. Men det jeg prøver bare at sige, det er, når du fortæller dig selv, at du gør noget, så skal du fucking også gøre det og back it up. Fordi hvis du bare fortæller dig selv, at du gør det, og du ikke gør det, jamen så er det her, at din disciplin bare bliver weaker og weaker og weaker. Men hvis du hver gang kan fortælle dig selv, jeg fucking gør det her, og så gør det 100%, jamen så er det bare et pluspoint oven i din disciplin hver evig eneste gang. Og det var det samme, jeg gjorde med isbad. Så sagde jeg til mig selv, 3 minutter isbad, så betød det også 3 minutter. Og som du kan se, jeg er helt hvid i hovedet, fordi der bare ikke er noget ilt op til min hjerne. Byg din disciplin op, om det så er at løbe en tur og sige, nu løber jeg 5 km, og jeg stopper ikke før jeg løber 5 km, så gør det, fordi det bygger disciplin op. Trust me. Nummer 5, jeg fik en online coach. Hvorfor er det vigtigt? Hvorfor er det vigtigt, at jeg gjorde det? Jeg har haft 3 coaches gennem tiden. Og hvorfor har jeg gjort det? Fordi jeg har haft brug for udfordring. Jeg har brug for, at der er nogen, der har ligesom skulle hive mig i ørerne. Men også fordi jeg har brug for ligesom at have en accountability partner. For at få flere resultater. Jeg ved ikke, om I kender det. Nogle af jer har måske haft en lærer.
Alle har haft en skolelærer. Hvorfor har du lavet din lektie, og hvorfor har du mødt op til alle dine timer? Det er fordi, du har haft en lærer, der har forventet, at du kom i skole. Og hvorfor gad du ikke skippe så mange timer i gymnasiet? Jamen, det var fordi, du fik fravær. Hvem vil have fravær? Det er der ingen, der vil have, fordi så vil du være... Altså, jo mere fravær du havde, jamen, jo større var chancen for, at du ville blive smidt ud af skolen. Så det med accountability, det betyder fucking meget, for hvis vi ikke har nogen, vi kan stå til ansvar for, jamen, så har vi også bare nemmere ved ligesom også at skip. Og jeg har igennem de sidste 3 coaches, jeg har haft, brugt sådan noget fucking 70.000 kroner på det, fordi jeg har vidst, hvor meget jeg ligesom fik igen for det. Så man skal virkelig ikke gå ned på at finde en coach, eller bare en, du kan stå til ansvar for, fordi det gør fucking meget. Og det var sådan, jeg så ud, da jeg fik min første coach. Det var sådan, jeg så ud, da jeg ligesom fik min anden coach. Og her, det var ikke en coach, det var faktisk bare mig selv. Tredje coach, det var igennem, det er noget forretningscoach, som jeg også har brug for. Og nummer 5, jeg laver en to-do-lister hver dag. Jeg laver legit to-do-lister hver dag. Jeg har den her lille fucking notesbog, bare lige for at vise det. Jeg har en notesbog, hvor jeg ligesom laver mit to-dos hver eneste dag. Skriver mit to-dos every single fucking day. For hvis jeg ikke laver en to-do-liste, så ved jeg heller ikke, hvad jeg skal lave. Og så har jeg heller ikke noget, jeg kan krydse af hver gang. Og grund til, at det er også rigtig godt for disciplin, det er, fordi så snart du skriver noget ned, og du ikke gør det, jamen så er du en fucking idiot, og så skal du gøre det dagen efter. Og det var også det, jeg gjorde hver eneste dag, som du kan se på det her billede. Jeg stod op klokken fucking 5 om morgenen, lavede mine to-do-lister, samtidig med at jeg gik på gymnasiet, samtidig med at spise 7 måltider, som du kan se hernede. Lavede lektier, svarede klienter og gjorde mine ting hver evig eneste uge. Det var i 2021 klokken 5 om morgenen før skole. Det giver mere struktur, punkt for punkt. Du ved, hvad du skal gøre, hvilket betyder mere produktivitet. Og jeg gik ikke i seng, før jeg ligesom havde tjekket alle mine, mine to-dos af. Og der var fucking mange, der grinede af mig i skole, fordi jeg postede det her, men jeg var fucking ligeglad, fordi jeg vidste, at det var det her, der fik mig frem, og det var det her, alle succesfulde mennesker gjorde. Så hvorfor skulle jeg ikke gøre det? Så jeg var sygt ligeglad. Så hvis der er folk, der griner af dig, don't give a fuck. Altså sådan straight up. Altså sådan, dem, der griner, er også dem, som heller ikke tør at gøre det selv. Så vil jeg også bare fortælle dig, synes du, det er fucking sejt. Du kan slet ikke finde rundt i de her skide slides her. Sådan der. Og nummer 7, jeg tog mit mindset til næste niveau. Altså jeg brugte sygt meget tid på ligesom at lytte til musik, ligegyldige YouTube-videoer, og så ser jeg, der ikke gavner mig særlig meget. Og det er der også plads til. Det, der er bare rigtig vigtigt for dig at vide, det er, at hvis du ikke bygger din disciplin op, eller dit mindset op i forhold til, hvad andre måske også har gjort, såsom Gary Vee, lad os sige Chris Bumstead. Han er en mand, man rigtig gerne vil lytte til. For satan. Han er en mand, man rigtig gerne vil lytte til. Så brug en masse tid på at se podcast for folk, der allerede har opnået det, du har opnået. Ved ligesom at se den her video, jeg filmer til dig, fordi du måske rigtig gerne vil have den form, jeg har, eller rigtig gerne vil lære i forhold til, hvordan jeg har gjort det. Jeg begyndte at læse rigtig mange lærer i bøger. Det var da utroligt. For helvede. Jeg læste en masse bøger, så podcast for succesfulde mennesker, så som Gary Vee, og så mødte jeg også nogle gange op til workshops, bare for at ændre mit mindset. Jeg ændrede også min vennegruppe for folk, der ligesom festede hver weekend, og ikke havde samme mål som mig selv. Og hvorfor gjorde jeg det? Det er fordi, du er den person, eller du er den person, eller hvad er det hedder? De 5 personer, du hænger rundt med, er også den person, du selv kommer til at blive. Så hvis du har 5 venner, som drikker hver weekend, tager stoffer, ryger, bare ikke er ordentlige mennesker, jamen, så bliver du også en person, fordi du bliver influeret af dem. Så jeg droppede fester og alkohol for ligesom at kunne dial the fuck in, køre hjemmetræning under under coronaen, læste bøger, så podcast, spiste min måltid og gjorde mine fucking ting, og jeg var bare locked the fuck in. Så nu ved du, hvordan jeg gjorde. Det var de 7 steps i forhold til, hvordan jeg egentlig kom i bygget min disciplin op. Nu handler det også om at komme på rette spor. Og det skulle du vide. Den måde, du kommer på rette spor, eller den måde, jeg ligesom gjorde det på, det var, at jeg ligesom forsøgte, og så fejlede jeg. De fejl, du ligesom begår, er også de fejl, du ligesom kommer til at lære af. Så husk på, du er 30 fejl for ligesom at kunne komme i den form, du rigtig gerne vil. Og så også bare se det på den anden måde. Hvis du vidste, at om 30 fejl vil du stå i en fucking god form, hvor hurtigt vil du så fejle? Du vil fejle fucking hurtigt, fordi du vidste, at om 30 fejl, jamen så vil du stå i den her form, eksempelvis. Fordi jeg så op til David Late, Jeff Sight, og også en person, der hedder Dylan McKenna, som træner fucking hårdt og så skarpe ud. Og jeg kopierede faktisk alt, hvad David Late gjorde, fordi jeg bare synes han var fucking nice. Jeg var altid tynd, og det var også det, som det var også det, som gav mig fucking meget håb, fordi de har været tynde, og hvis de havde været tynde og kunne komme i den her form, jamen, hvad skulle så holde mig tilbage for ligesom at kunne opnå det samme? Så jeg så fine resultater de første par år, men det var fordi, jeg kørte det hele som en gætteleg.
Og jeg nåede det hele, og jeg opnåede det her som min gætterleje, fordi jeg kom rigtig langt med bare at træne fucking hårdt og spise al min mors mad og sove ordentligt. Så det skulle du også bare vide. Det du putter ind er også det, du får ud. Og jeg træner 6-7 gange i ugen, men jeg fandt ud af, at jeg ikke behøvede at træne så meget for at komme i en god form. Fordi man sagtens kan nøjes med 3-4 træninger. Og grunden til, at jeg ligesom også ramte en mur, var fordi jeg troede, at jo mere du trænede, jamen, jo bedre form vil du også komme. Og det passer bare ikke, fordi din krop heller ikke kan restituere fra dine træninger. Så det gør fucking ligegyldigt. Det skal man også bare huske på. Så det du skal vide, og det jeg også bare lærte, det var kvalitet frem for kvantitet. Hvis du rigtig gerne vil træne og rigtig gerne vil komme i god form, så behøver du ikke at træne 6 gange i ugen. Så kan du sagtens nøjes med at træne 3 gange i ugen, hvor du bare kan køre full body 3 gange i ugen. Og hvis du har lidt mere tid, så kan du træne 4 gange i ugen, og så kan du køre op og lower, hvor du kører krop igennem 2 gange i ugen. Så hvis du har lidt mere tid mere, så kan du kan køre 5-6 træninger, men det der er rigtig vigtigt, det er, at du træner flere end 6 gange i ugen, fordi så snart du gør det, jamen så er det bare meget sværere for ligesom at kunne restituere fra det. Grunden til, at jeg træner 6 gange i ugen, jeg træner 5-6 gange i ugen, og grunden til, at jeg gør det, det er fordi, jeg elsker det. Jeg kan ikke lade være, jeg fucking elsker det. Og grunden til, at du måske skal gøre det, hvis du bare gerne vil i gang og starte stille ud, så vil jeg helt klart anbefale med 2-3 træninger. Bare for at komme ind i rytmen, lære det, blive forelsket i det, fordi så snart du bliver forelsket i det, så har du også tænkt dig at prioritere det noget mere. Men det er bare for at sige, det er ikke alle mennesker, der vil derhen. Og den her form, jeg har lige her, det var også den form, jeg ligesom kunne opnå ved ligesom at køre som en gældleje. Men så snart fandt ud af, at jeg har ikke brug for at træne fucking hårdt, og træne 6 træninger i ugen, hvor jeg bare kører fucking meget volumen, der var det der, jeg ligesom byggede den her form op. Så det er bare for at sige sådan, jo mere betyder ikke bedre. Kvalitet frem for kvantitet, 100%. Det skulle du også bare vide. Kosten er altafgørende. Hvis vi ikke styr på kosten, så rykker vi os ikke. Så lad os lige finpudse lidt på kosten. Jeg startede med at spise som en gætleje. Jeg spiste alt, hvad min mor lavede. Jeg vidste ikke en skid, og jeg mødte egentlig bare op og spiste min mor havde lavet. Det var sygt lækkert, det var sygt nemt. Jeg skulle ikke lave min egen mad. Det kom jeg fint langt med. Jeg kom hertil, som du kan se på den her form. Men så fik jeg min første coach på, og så spiste jeg 5.300 kalorier hver evig eneste fucking dag i ren clean food. Hvilket bare var det værste, men det var også noget, jeg elskede, fordi jeg vidste, at jo hver gang jeg tager en ske i munden, er jeg et skridt tættere på at komme i en fucking god form. Så mit mål var på det her tidspunkt bare at blive så stor som overhovedet muligt, lige indtil jeg bare ramte en mur på den tidspunkt, og jeg tænkte, nej, jeg kan ikke mere. Jeg spiste 7 måltider hver evig eneste dag. Jeg tænkte, umuligt. Jeg droppede alle mine kalorier, jeg spiste færre kalorier, og jeg trænede hårdt. Det fik mig til at se sådan her ud. Og det var lidt bare det, som ændrede alt. Jeg fandt ud af, at jeg behøver ikke at spise i 1000 kaloriers overskud, eller 12 eller 1300 kaloriers overskud, hvis ikke mere for at komme i en god form. Det, der bare krævede for mig, det var at lægge et lille kalorier overskud, træne fucking hårdt, sove ordentligt, og så være tålmodig. Så havde jeg muligheden for at stå skarpt, samtidig med at jeg også blev større over tid, uden at jeg skulle rush det. Det var virkelig bare det, som ændrede alt. Så jeg spiste så meget i gætterleje. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Der var ikke så meget info dengang, da jeg ligesom startede med at træne. Det hele var bare en gætterleje. Der var måske et par coaches, jeg tror måske, det var sådan 10 coaches i hele DK, som snakkede om det. Og dengang, der vidste man jo ikke helt, passer det, er det overhovedet rigtigt, før folk ligesom kom flere og flere coaches ind. Men jeg fik bare at vide, at jeg skulle spise fucking meget, jeg skulle træne fucking hårdt, og så fik jeg også fine newbie gains. Men det var ikke det, som jeg ligesom ville have. Jeg fik en coach, spiste 5.300 kalorier. Jeg var træt af, at jeg ikke rykkede mig. Så jeg bulkede fucking hårdt. Jeg blev større, ja, men jeg blev stor på fedt, hvilket jeg ikke ville have. Mit drømmemål var altid at ligne David Late. Være fucking shredded og stå skarpt. Og så sad jeg bare og kiggede mig selv i spejlet og tænkte, altså hvorfor gør jeg det her? Jeg spiser 5.300 kalorier. Jeg er ikke glad. Jeg sover helvede til. Jeg er træt hele tiden. Jeg ser pisse ulækker ud. Og det er ikke sådan, jeg ville sige. Jeg startede, fordi jeg rigtig gerne ville ligne David Lane, være fucking shredded. Så jeg valgte bare at sige fuck it, og så cuttede jeg ned. Lean-gainet derfra, og nu er jeg bare, jeg står skarpere end nogensinde. Jeg er gladere end nogensinde. Jeg er mere shredded end nogensinde. Jeg er stærkere end nogensinde, og jeg sover bedre end nogensinde. Så det har virkelig bare været plus på plus. Og nu kigger jeg seriøst bare i spejlet og bare er fucking glad. Og det gjorde jeg ved at legit bare lægge et lille kalorieoverskud på 300 kalorier. Mere har du ikke brug for. Du har ikke brug for at spise 5.000 kalorier. Du har ikke brug for at spise fucking mange kalorier for at komme i en god form. Ja, du bliver stor af det, du bliver træt af det, du bliver større af det, men du bliver fandme også. Du bliver bare ikke glad af det. Alle starter med at træne, fordi de gerne vil se godt ud. Det gjorde jeg ikke. Jeg sagde fuck it, spiser mindre, og nu står jeg bare skarpere end nogensinde.
Så det er helt klart det, jeg anbefaler folk skal gøre, hvis de har det samme mål. Og så er der selvfølgelig også at holde en god form, samtidig med, at man sætter mig travlt. Nu tager jeg lige en tår vand igen, fordi jeg er fucking tør mund. Jeg startede med at være rigtig travlt, eller der kom et tidspunkt, hvor jeg var rigtig travlt med ligesom at have, svare klienterarbejde. Jeg var ude at rejse en del, jeg havde svært ved at holde styr på det hele. Så jeg sørger for at spise råvarer, som var kalorienet, men også højt protein. Og det er selvfølgelig rigtig, rigtig vigtigt, hvis du gerne vil arbejde rigtig meget, men også har et fysisk aktivt arbejde, og gerne vil rejse, så er det vigtigt, at du ikke ender ned i det her hele tiden, men selvfølgelig kører det som balance. Jeg sørger bare for det jeg egentlig bare sørger for at gøre, hvis jeg vil ud at rejse, det var, jeg forbrændte bare en masse kalorier. Jeg var sygt aktiv, gik cirka 10.000 skridt igennem til dagligt. Jeg forbrændte 200-300 kalorier efter hver træning, fordi så vidste jeg, at hvis jeg havde gået 10.000 skridt, pludselig havde forbrændt 200-300 kalorier, jamen så ville jeg stadig være i det range, jeg rigtig gerne vil ligge i, fordi du kan hurtigt komme op og få 1000 kalorier bare ved at spise det her måltid, og så stadig være sulten efter. Så det var vigtigt for mig også bare at vide, okay, lad mig forbrænde XYZ, fordi så ved jeg, at jeg har plads til det her, uden at ligesom at komme over mit kaloriebudget. Og det er også sådan, jeg ligesom har sørget for at stå fucking skarpt og være shredded all year round, uden at track mine kalorier, og uden at skulle gøre fitness og kost til hele mit liv, men bare spise, hvad jeg lyst til. Jeg har fødselsdag her den anden dag, fik jeg en kage, fik jeg fucking god mad, fik også lidt Wagyu burger, hvilket var fucking lækkert. Og det der også gjorde, det er, at jeg spiser ikke mere end 4 måltider i løbet af dagen, og så stopper jeg med at snakke. Nu ved jeg godt, at det her det er selvfølgelig en del af, hvad jeg spiser i løbet af en dag, men hvis du spiser det her flere gange om dagen, nu har, lad mig lige vise det på stor skærm, så du også lige forstår det. Lige her, der har vi 50 maller, og det svarer cirka til 300 kalorier. Hvis du spiser det her, lad os bare sige 3 gange i løbet af en dag, så har du 900 kalorier, og det kan være med til, at du taber dig. Og det kan også være med til, at du måske ligger i et alt for højt kalorieoverskud, og går hen og bliver stor på fedt. Så det er bare for at sige, gør alt med måde, sørg for at være aktiv i løbet af en dag, forbrænd nogle kalorier efter træning, så ved du, at du er på den gode side. Og det er også sådan, jeg gør det hver evig eneste fucking dag, eller når jeg er ude at rejse, eller når jeg er hjemme ved mine forældre. Så det skal man også bare huske. Så den perfekte ting at gøre, det er at holde den perfekte balance. Jeg spiste 5.300 kalorier hver dag, indtil jeg bare fik nok. Og det jeg fandt ud af, var nøglen, det var simpelthen bare balance. Jeg ville meget gerne komme langt ned og være glad. Så det kunne være ligegyldigt for mig at spise 5.300 kalorier hver dag. Jeg bliver større, ja, men at skulle gøre det hver eneste dag. Så længe jeg bare rammer mit proteinindtag hver dag, og jeg i bund og grund kan spise, og så kan jeg i bund og grund spise lige hvad jeg har lyst til. Og det var også sådan, jeg ramte min drømmefysik. Jeg spiser lige hvad jeg fucking har lyst til. Siden af det, jeg har nok tænkt mig at lave, lave burger, som du kan se på den her billede. Jeg har tænkt mig at lave burger med masser af ost, fritter, mayonnaise, det hele. Men det er fordi, at jeg ved, lige om lidt, så skal jeg ud og gå en tur, hvor jeg går en masse skridt, og så skal jeg op og træne efter, hvor jeg også forbrænder en masse kalorier, og så skal jeg lave cardio lige efter, så jeg ved, at jeg ligesom har plads til det hele, og på den måde skal jeg ikke track mine kalorier. Fucking genialt. Virkelig genialt. Og den eneste måde, du kan gøre det her på, det er ligesom, ved, at du ligesom allerede har tracket dine kalorier på forhånd, så du også ved, hvor mange kalorier det er i XYZ råvarer. Det skal man selvfølgelig også bare huske. Så alt sker en grund, og det skal du også bare udnytte. Altså sådan, at du ser den her video, sker en grund. Det skal du også huske på. Grunden til, at du ser den her video, er, fordi du har set min video, og har hørt, at jeg ligesom har forklaret min egen rejse. Så at du ser den her video, det betyder, at du skal tage action. Og det var det samme, der fik med eget kostbånd. Jeg kunne træne i mange uger, og det var med til, at jeg ligesom skulle teste min disciplin. Og det var også med til, at jeg ligesom også skulle nørde min bentræning, min søvn, så jeg ligesom kunne restituere hurtigt fra mine skader. Og det gjorde bare, at jeg ligesom, for satan, det var fandme dumt. Det var med til at ligesom bare kunne gå fuck mig op i min søvn, og sørge for, at min søvn bare var hjernedød. Og det har også været med til ligesom at have købt et Whoop, hvor jeg kan track min søvn. Og det vil også bare sige, at jeg sov fucking sindssygt. Bare se det her. Bare i nat. 98% i sleep score, nu ved jeg ikke, om man kan se det. Men 98% i sleep score, og jeg sover bedre end nogensinde. Og det kommer tilbage, fordi at jeg ligesom brugte så meget tid på at skulle nørde så meget. Fordi jeg havde så meget tid. Og jeg har ikke haft en skade lige siden, og det er 4-5 år siden nu. Og selvfølgelig 7-9-13. Håber ikke, det sker igen, efter at have lavet den her video. Så det er bare for at sige, at alting sker en grund, og du skal udnytte det. Så, less is more. Og grunden til at sige less is more, det er fordi, at de fleste tror, at man skal træne fucking meget. Man skal spise fucking mange kalorier. Man skal måske spise sygt lidt kalorier for at tabe sig, og det passer bare ikke. Jeg havde en klient den anden dag. Han vejer 140 kilo, og han tabte sig ikke i 12 uger. Og han sagde, han fulgte min kost- og træningsplan, og så sagde jeg til ham, hvorfor taber du dig ikke?
Og så var han sådan, jamen jeg ved det ikke. Så spurgte jeg ham, spiser du de kalorier, jeg vil have, du skal spise? Så siger han, nej. Så spurgte jeg ham, hvor meget spiser du? Jamen nogle dage spiser jeg 1200 kalorier, andre dage spiser jeg 1600 kalorier. Så sagde jeg til ham, jeg skal bare kalde ham for Kasper. Kasper, for helvede, du spiser alt for lidt. Altså, for at tabe, så betyder det ikke, at man skal spise lidt. Men det troede han. Så det siger, less is more i sidste ende. Man skal ikke gøre bare minimum, og man skal ikke gøre bare maksimum for at se nogle gode resultater. Det handler bare om at finde ud af, hvor man skal ligge for at lægge 1 kalorier over, eller kalorier underskud. Så kan man ikke lægge sygt over det, eller sygt under det, for at komme i en god form. Han skulle spise 3.200 kalorier for at tabe sig, men han spiste 1.200-1.600 kalorier, og så undrede han sig over, for han ikke tabte sig. Da vi ændrede det, så smed han 700 gram ugen efter. Så det er bare for at sige, alt er muligt, og du ved, hvad du skal gøre for at komme i god form. Du skal bare vide, at jo mere du gør, betyder ikke, at du får mere tilbage igen. Du skal bare gøre det smart. Så nu har jeg faktisk en mega fed mulighed, som jeg rigtig gerne vil give dig. Nu har du forstået, hvordan min proces ser ud, så har jeg også vil jeg give dig en super fed mulighed for dig. Så hvis du er træt, ikke at være i god form, og du bliver ved med at træne on and off, fordi du ikke ser de resultater, du gerne vil, og du også er træt af at gætte dig frem til ligesom at skulle komme i god form, men du bare føler, at du spilder din tid, og du også er klar til at få sixpack, og du er klar til at komme og lave en livsændring, og du er klar til endelig at få den selvtid, du længe har drømt om. Så tryk på linket nedenfor. Det er et link til, hvor du kan booke et kald med mig, for ligesom at høre nærmere omkring, hvordan jeg kan hjælpe dig bedst muligt under mit 1-til-1 coaching forløb. Det er 100% gratis. Kaldet er uforpligtende. Det behøver slet ikke at hoppe på kaldet. Det er kun, hvis du er her og rigtig gerne vil have en sixpack, livsændring, og gerne være den form, du har drømt om længe. Så tryk på linket, book et kald med mig, så vil jeg glæde mig til at snakke med dig. Og hvis du ikke vil det endnu, så kan du gå ind på min Instagram, Matty_Ischer. Jeg har også linket nede i beskrivelsen. Hop ind og følg mig på Instagram, så kan du se mit content 100% gratis. Det næste lange stykke tid, hvor jeg poster alt omkring no BS, tips og tricks til ligesom at komme i en god form. Nemme retter, du kan spise hver eneste dag, så du ikke skal track dine kalorier. Gode øvelser, du kan køre, uden at du ligesom skal køre som et gætteleje. Og så får du også bare en masse motivationscontent, som du kan bruge hver evig eneste fucking dag, fordi der poster jeg dagligt. Matty_Ischer, det står nede linket i beskrivelsen. Plus, du kan gå ind og subscribe til min YouTube-kanal, der kommer jeg til at poste ugenlige videoer, hvor jeg ligesom poster vlogs, læringsvideoer, you name it. Så jeg håber, vi ses enten på Instagram, YouTube eller under en snak. Og ellers, hvis ikke, jamen, så vil jeg bare sige tusind tak for at se med den her video her. Jeg håber, du har en fucking god dag. Fortsæt din grind, og så ses vi på den tidspunkt. Hej du.